Og jeg går ind, og lyshåret er høj, og der var jeg så 22, tror jeg, og kommer ind, og de kigger sådan, nej, men der må der komme en mand i jakkesæt eller et eller andet. Gør der altså, ikke? Ja, jeg er kvinde, og det er jeg altså også med pink kjoler og med stiletter og alle de ting, jeg elsker. Jeg skal ikke gå på kompromis med, hvem jeg er der, og jeg skal ikke lægge min personlighed fra mig, bare fordi jeg gerne vil komme højt op i, ja, i business. Jeg startede firmaet for 6 år siden, og de første par år brugte jeg meget på at finde ud af, hvor skal jeg få det produceret henne, hvor skal man lave tingene med, hvem er mine kunder, fik lavet webshoppen, alle de her ting. Så jeg startede stille og roligt og fik solgt nogle smykker, købt flere materialer, fik solgt nogle smykker, købt endnu flere. I løbet af de sidste par år er der også sket rigtig, rigtig meget, og vi har nu omkring 100 forhandlere i Danmark og en stærk hjemmeside. Så er vi også lidt i Sverige, lidt i Norge. Jeg begyndte også i Tyskland. I forhold til penge har jeg altid været meget bevidst omkring, jamen altså det her skulle startes op, uden at jeg skulle til at låne en masse penge. Og jeg tror ikke, en virksomhed bliver bedre af, at vi sidder i nogle fine lokaler, eller har nogle fine computer alle sammen. Jeg har tænkt over hver krone, og det er så også mit råd til andre iværksættere, at tænke over pengene. Lad være med at gå ud og købe en dyr computer, eller få nogle fine lokaler, fordi at du er blevet iværksætter. Altså hold igen. Tænk over hver en krone, for det er det, der gør, at du kommer til at kunne vokse. Så jeg har passet meget på pengene, og det er ikke mere end 2 år siden, jeg flyttede kontoret ud hjemmefra. Altså, til sidst sad vi så 5 mennesker deroppe, det blev lige lovligt trængt. Jeg har været meget bevidst om, at det ikke skulle være noget, hvor jeg ser fra en dag til en anden dag, så er det fuldtid. Men det skulle vokse organisk. Så derfor er det jo også netop muligt for mange, fordi det er jo også, når du studerer, du faktisk har mulighed for at have nogle skæve arbejdstider og altså arbejde lidt om natten eller arbejde om formiddagen og stadig passe dine studier. Fordi det er jo den anden del af det. Selvfølgelig, hvis du går på universitet og starter dit eget, skal du jo også passe dine studier samtidig med dit eget. Så det er hårdt arbejde. Det er benhårdt arbejde. Men det tror jeg også er rigtig sundt, så man får smag for det der med, hvad vil det sige at være iværksætter. Du skal gå lidt ud over rampen. Du skal ikke bare sætte dig tilbage og så sige, nå, nu har jeg idéen, og jeg har mit CVR-nummer, så klarer jeg resten alene her, ikke? Nej, det der gør, at din forretning vokser, det er dit netværk. Og det er, at du tør bruge det. Og mænd gør det jo i stor udstrækning. De er jo ikke bange for at bruge deres netværk overhovedet. Men kvinder har været meget sådan, arme, det gør man ikke helt, og det er da også pinligt at spørge om hjælp og sådan noget. Nej, der er ikke noget, der er pinligt, der er ikke noget, der er dumt. Bare spørg. Lad være med at tro, at det at starte din egen virksomhed betyder, at du skal gå ned og låne 1 million i banken, eller at du skal stoppe på dit studie og så gøre det til et fuldtids. Det er overhovedet ikke noget, der hænger sammen med det at være selvstændig i starten. Så tro på din idé og kast dig ud i det og kør det op ved siden af eventuelt dit studie, eller hvis du har noget andet arbejde. Og så skal man aldrig være bange for et nej. Aldrig være bange for et nej som iværksætter. Hellere spørge en gang for meget, og så få et nej, i stedet for at give op på forhånd. Kampe med mænd, som, ej, det er en fin hobby, du har mig, eller når er det også sødt, ikke? Og bare sådan, en fin hobby, vi er 10 ansatte nu, og sådan noget. Jeg tror, de færreste, de ville kalde det for en hobby, hvis det var en mand, der sad i stolen. Men sådan er det bare, altså, så må man ligesom tage de kampe, der er, men det bliver man bliver stærkere af det.